Hej, jeg læser fra det gamle testamente af 1931, 2. Kronikebog, kapitel 25. Amasja var 25 år gammel, da han blev konge, og han herskede 29 år i Jerusalem. Hans moder hed Jehoaddan og var fra Jerusalem. Han gjorde, hvad der var ret i Herrens øjne, dog ikke med et helt hjerte. Da han havde sikret sig magten, lod han dem af sine folk dræbe, der havde dræbt hans fader kongen. Men deres børn lod han ikke ihjel slå, i henhold til hvad der står skrevet i Mose lovbog, hvad Herren påbyder. Fædre skal ikke lide døden for børnens skyld, børn skal ikke lide døden for fædres skyld, men enhver skal lide døden for sin egen synd. Masja samlede judæerne og opstillede dem efter fædrene huse under tusinde og hundredførende, hele Juda og Benjamin. Og da han mønstrede dem fra 20-årsalderen og op efter, fandt han, at de udgjorde 300.000 udvalgte folk, øvede krigere, der bar skjold og spyd. Dertil lejede han i Israel 100.000 dygtige krigere for 100 sølvtalenter. Men en Guds mand kom til ham og sagde, Israels hær må ikke følge dig, konge, til Herren er ikke med Israel, ikke med nogen af efraimitterne. Og hvis du mener, at du kan vinde styrke på den måde, vil Gud bringe dig til fald for fjenden. De hos Gud er der kraft til at hjælpe til, og til at bringe til fald. Amasja spurgte den Guds mand, hvad så med 100 sølvtalenter? Med de 100 sølvtalenter, jeg gav de israelitiske krigsfolk. Og den Guds mand svarede, Herren kan give dig langt mere end det. Der udskilte Amasja de krigsfolk, der var kommet til ham fra Efraim, og lod dem drage hjem med deres vrede. Men deres vrede blussede hæftigt op mod Juda, og de vendte hjem i fnysende vrede. Amasja tog nu mod til sig og førte sine krigere til Saltdalen og nedhuggede 10.000 af siitterne. Desuden tog judæerne 10.000 levende til fange. Dem førte de op på klippens top og styrte dem ned derfra, så at de knustes. Men de krigsfolk, Amasja havde sendt hjem, så de ikke kom til at følge ham i krigen, faldt ind i Judas byer fra Samaria til Bethoron, huggede 3.000 af indbyggerne ned og gjorde stort bytte. Da Amasja kom hjem fra sejren over Edomitterne, havde han seirernes guder med, og han opstillede dem som sine guder, tilbad dem og sendte offer ind for dem. Der blussede Herrens vrede op mod Amasja, og han sendte en profet til ham, og denne sagde til ham, hvorfor søger du dette folks guder, som ikke kunne frelse deres folk af din hånd? Men da han talte således, sagde kongen til ham, har man gjort dig til kongens rådgiver? Hold inde, ellers bliver du slået ihjel. Der holdt profeten inde og sagde, jeg indser, at Gud har i sinde at ødelægge dig, siden du bærer dig således ad, og ikke hører mit råd. Efter at have overtænkt sagen, sendte kong Amasja af Judas bud til Jehus søn, Joas' søn, kong Joas af Israel, og lod sige, kom, lad os se hinanden under øjnene. Men kong Joas af Israel sendte kong Amasja af Juda det svar. Tislen af Libanon sendte engang det bud til sideren på Libanon. Giv min søn din datter til ægte. Men Libanons vilde dyr løb hen over tislen og trampede den ned. Du tænker, se, jeg har slået Edom, og det har gjort dig overmodig, så du vil vinde
mere ære. Bliv, hvor du er. Hvorfor vil du udfordre ulykken? Og udsende både dig selv og Juda for fald. Men Amasja ville intet høre. De Gud føjede det således for at give dem til pris, fordi de søgte Edoms guder. Så drog kong Joas af Israel ud, og han og kong Amasja af Juda tog hinanden under øjnene ved Bet Shemesh i Juda. Juda blev slået af Israel, og de flygtede hver til sit. Men kong Joas af Israel tog Joahas' søn, Joahas' søn, kong Amasja af Juda, til fange ved Bet Shemesh og førte ham til Jerusalem. Derpå nedrev han Jerusalems mur på en strækning af 400 alen fra Efraimsporten til Hjørneporten, og han tog alt det guld og sølv og alle de kar, der fandtes i Guds hus hos Obed Edom og i skatkammeret i kongens palads. Desuden tog han gisler og vendte sig så tilbage til Samaria. Joas' søn, kong Amasja af Juda, levede endnu 15 år, efter at Joahas' søn, kong Joas af Israel, var død. Men hvad der ellers er at fortælle om Amasja, og først til sidst, stod optegnet i bogen om Judas og Israels konger. Men ved den tid, Amasja faldt fra Herren, stiftes der en sammensværgelse mod ham i Jerusalem. Han flygtede til Lakis, men der blev sendt folk efter ham til Lakis, og de dræbte ham der. Så løftede man ham op på heste og jordede ham hos hans fædre i Davidsbyen. Det var det kapitel.